Shannon, er du min ven? Ja, selvfølgelig. En, der vil gøre alt for sin bedste ven. Tak, Jacobsen. Jeg vil gøre alt for dig. Det var godt, Shannon, fordi jeg har brug for din hjælp. Ja. Du ved godt, at jeg tit taler om, hvordan jeg fortjener at blive rig. Ja, det taler du tit om. Ja, men nu kan du hjælpe mig med at blive rig. Shannon, vi skal lave Danmarks sjoveste hjemmevideo. Shannon, jeg filmer dig, hvor du kommer gående hen ad gaden. Glad og tilfreds. Du ser det her reb. Det ser spændende ud. Du hiver i det. Så vinder jeg 50.000 kroner, når videoen bliver nummer 1 i Danmarks sjoveste hjemmevideo. Fantastisk, Claus Jacobsen. Men hvorfor er det dig, der vinder de 50.000? Shannon, det er min idé. Når du finder på noget eller får en idé, så skal jeg nok hjælpe dig. Okay. Du vinder. Ja. Ikke? Jo. Hiv til. Jeg har hivet til. Bare giv et hurtigt ryk. Kom nu. Jeg har rykket. Kom nu! For helvede, Shannon, du. Kom herover. Kom herover. Kom! Du skal holde den her. Kan du det? Du skal vise, hvordan man gør det. Det skal se naturligt ud. Og var det dog ærgerligt, du ikke vandt de 50.000 kroner, Claus Jacobsen. Men hold op, og var den dog sjov, den der vandt. Men den der lille hund, der selv kunne tage telefonen og sige hvor. Det skulle du da have fundet på, Claus Jacobsen. Så var det dig, der havde vundet pengene. Ring! Hjemmevideo!